Velkommen til Valbyparken. Vi har Philip H., vores supertester, med igen fra en anden video, som I nok har set. Men vi er ude og kigge på noget. Vi skal ud og kigge på noget Northstar disks i dag, og det er en specifik model. Launcher, tror jeg vist nok det var. Ja, det er korrekt. Det er den nye driver. Jeg tror du måske lige skal komme lidt herover. Ja. Jeg har en tendens til at skubbe folk ud af billedet. Det er ikke så godt. Peter, du har syslet med det her projekt i et stykke tid efterhånden. Hvor lang tid har det stået på? Ja, men altså lige præcis det her, det har stået på i et par år eller 3, men idéerne og tankerne, det er nok en 6-7 år gammel, tror jeg, vil jeg sige. Og jeg spurgte jo internettet her i sidste uge, da vi begyndte at snakke om, at nu kunne vi endelig få lov til at lave et interview med dig. Jeg spurgte internettet, om de havde nogle spørgsmål til dig og sådan noget. Og en af de spørgsmål, der var et spørgsmål, der kom rigtig meget igen. De savnede nogen, der kastede med disken. Ja. Og det kommer der i dag. Og det kommer der så i dag, og Aston har også været lidt ude, og jeg har også været lidt ude med mine tynde arme. Så det skal nok gå. Der var et andet spørgsmål. Hvordan ser du, at dine disks kan være konkurrencedygtige i et marked, som for nogen måske mener er lidt mættet? Jeg vil vente om at så sige, at det som jeg ligesom prøver, det er at prøve at skabe en eller anden form for omsætning i discgolf i Danmark. Lige nu, når man køber en disk, så ryger der 60 kroner eller 70 kroner til Sverige eller USA eller et eller andet sted. Og det gør jo så, at vi bygger videre på deres forretninger i udlandet. Og det vil sige, at de har mange flere penge at gøre godt med derovre til at lave store turneringer, til at lave store ture, til at alt den slags. Og jeg synes faktisk, det mangler i Danmark. Der mangler noget, hvor et større fundament til at lave nogle flere ting for discgolf. Omsætningen er for lille herhjemme. Hvis vi kan sende en masse disk ud i verden, og folk så køber dem, jamen, så kommer der jo lige pludselig 60 kroner eller 70 kroner tilbage til Danmark, hver gang der er en, der køber en disk. Og det vil sige, at så har man lige pludselig en masse muligheder for at lave en masse ting, som vi ikke har kunnet før. Om de er bedre eller dårligere end andre disk, det er de sikkert ikke. Den her flyver lige så fint som en Destroyer eller en DD3, vil jeg sige. Så hvis man gerne vil have dem, så skal man gøre det. Men den her, den er lavet i Danmark, og hvis man køber den, så havner alle pengene i Danmark igen og bliver brugt på discgolf igen. Og det er ligesom det, der er forskellen, synes jeg. Ja, og det var noget med, at du har den her ene klar, og så er der 4 andre måls. Der er en klar, og så er der en næsten klar, en potter. Og så kommer der 4, forhåbentlig måske 5 inden påske mere. Og så når de kommer ud, så kommer der forhåbentlig en 5-6 stykker mere hen over sommeren. Sådan så der skulle være 12, måske lidt flere end, ja, der skulle være 12 sådan cirka i år. Det er mit mål. Så en hel bag kan man? Ja, det er mit mål. Det er mit mål. Og så kan man begynde at arbejde ud for det og sponsorere spillere og sende spillere ud i verden med danske disks, og man kan måske sponsorere nogle spillere ud i Danmark og få nogle sjove spillere her til landet med danske disks og med nogle af de penge, som der bliver tjent på danske disks. Og nu er det jo sådan, at Kickstarteren launchede i sidste uge eller forrige uge, og det er jo ikke nogen hemmelighed, det går måske ikke super godt. Hvad sker der, hvis Kickstarteren ikke bliver sådan noget? Altså, jeg har nok været lidt naiv. Jeg troede, jeg har været naiv, fordi jeg troede ligesom, at det var åbenlyst på en eller anden måde, at det, som jeg gerne vil. Fordi jeg synes ikke, det her handler om mig i virkeligheden, det her projekt. Det handler ligesom om, hvad man gerne vil have, at discgolf skal være i Danmark på en eller anden måde. Fordi der er rigtig mange forskellige steder, der går og arbejder i små grupper, men vi har brug for, altså Sverige, de har jo bare via Latitude, så har de jo en omsætning på 0,5 milliard, eller noget i den stil. Og det er rigtig mange penge, som de kan bruge på at få spillere over og lave store turneringer og lave alt muligt andet. Og det hele, det kører der ud af derovre, men det gør det bare ikke i Danmark. Vi har en masse fine små forretninger, men vi har ikke ligesom et samlingspunkt for at kunne løfte det til noget større, end det er lige nu, og det var det, jeg godt kunne tænke mig. Det her, det er jo championplast, det vil sige, at den bliver gennemsigtig, og farven bliver en anden.
jeg vil lige svare på i forhold til Kickstarter. Om Kickstarter bliver til noget eller ej, er ikke ensbetydende med, om projektet bliver til noget eller ej. For jeg tror stadig på, at projektet bliver til noget lige meget, om det går igennem eller ej. Fordi så må jeg gøre det på en anden måde. Mit håb var med Kickstarter ligesom at samle nogle penge, så jeg kunne gøre det lidt hurtigere. Hvis det ikke lykkes, så gør jeg det bare i den... Hvis det ikke lykkes, så gør jeg det i det tempo, som jeg hele tiden har planlagt. Ja. Okay, cool. Ved du hvad? Så du får den her på, så kan jeg få min hånd i lommen igen. Det er ikke nogen hemmelighed, det er rimelig varmt, eller rimelig koldt. Så. Hvad har vi? Vi har noget modvind. Vi har noget modvind, og du sagde, at disken kommer til at minde om en destroyer. Ja, det vil jeg skyde på, sådan i den størrelsesorden. Har det været målet hele tiden at lave noget, som har været lidt genkendeligt for folk, eller i stedet for Løfts approach, som er at revolutionere? Ja, altså jeg tænker ikke, at innovation er min stærke side. Jeg tænker, at det skal have noget op at køre, hvor det fungerer? Flot. Tak. Mit mål er at få en hel bag op at køre hurtigt. Et helt mærke op at køre hurtigt, sådan for ligesom at kunne arbejde ud fra det. Ja. Og man kan sige, at alle mærker har jo en destroyer eller en... Ja, overstabil driver. Overstabil driver og en T-Bird eller en FD, eller... Altså alle mærker har jo noget, ikke? Ja, lige præcis. Der minder om det, så man kommer... Men altså, nu har lige kastet de to af de røde her, og de flyver fandme lækkert. Ja. Det er ikke fordi, jeg cranker fuldstændig til dem, men de har et flot glide, og de dumper på det rigtige sted. De holder den også godt ind i modvinden. Ja, men de er ret stive i det. Ja. Og er det... De blå er lidt... det er allerførste type, det var den her. Der kan du mærke, at de er helt som en plastikkasse næsten, ikke? Det er det godt nok. En plade chokolade, man knækker i stykker. Det var lidt for hårdt. Så var jeg over i det der, som er en blanding af nogle forskellige... typer plastik? Ja, eller forskellige hårdheder. Mm-hmm. Og lige nu er jeg landet på den der, som nok er lige til den bløde side, men det bliver en blanding af de der to. Ja. Så de skal jo både kunne fungere om vinteren, når det er minus 10, og så skal de også fungere om sommeren, når det er plus 30. Ja, lige præcis. Ja. Det var noset en lille smule. Ja. Men altså, som sagt, de kaster dem ind i, hvad blæser det i dag? 6, 7, 8, et eller andet den stil. Og det er lige ind i modvinden, og de holder den fandme fint. Ja. Da jeg stod varmet op, der var lidt mere variation på de blå her, så lad os se, om de kan holde til det. Prøv at tage et ekstra skridt til løb. De blå, det kan jeg sige med det samme. De lyserøde, de er lige et par gram for tunge, og det bliver jo selvfølgelig rettet til. De blå, de passer mere i vægten, så det er præcis. Mere sådan, de kommer til at flyve. Så er det bare for høj. Ja. Men altså, nu var jeg også ude og prøve borium på den samme kanal, så man kan godt bruge lidt sammenligninger. Og der er bare så meget mere at få fat i på de her, som jeg slet ikke følte, jeg kunne på borium. Selvom borium føles utrolig hurtigt. Hvor de her, det føles som noget, du kan tage fat i. Noget, du kan bruge dine kræfter på. Og stadigvæk have lidt kontrol over det. Altså, jeg elsker jo, at de prøver at skubbe nogle grænser for, hvad der er muligt med disks. Ja. Og det er der nogen, der skal gøre, og det er fedt, at det er nogle danskere, der gør det, for det synes jeg bare er super fedt. Ja. Fordi finder de lige pludselig et eller andet, som gør, at man lige pludselig kan kaste 20 meter længere, eller hvad ved jeg, jamen så er det jo også sjovt. Men så kan man sige, så ved jeg ikke, hvordan rettighederne er i forhold til, om Innova så ikke har lavet sådan en disk i løbet af en måned, eller hvad ved jeg. Men min er helt klart ikke innovation, det er mere nu var det mere stabil. Og lægge mig op af alle de andre mærker, og så lave noget, men forskellen er jo bare, at det er dansk. Ja. Forskellen er, at man støtter noget dansk, og man kan, jamen hvis det bliver godt, jamen, eller når det bliver solgt, og folk de ligesom bakker det op, jamen så kan man lave nogle ting ud fra det, man kan lave nogle,
Ja, de blå, de holder fuldstændig lige så god stabilitet. Ja. Måske en lille smule bedre end de røde. Ja. Hvor føler du, de ligger i stabilitet i forhold til... Er det ikke meget sådan Destroyer-agtigt? Jo, det er det. Det er lidt svært at sådan helt finde ud af. Men jeg synes, at altså nogle af dem, de poppede en lille smule op, som der giver den der -1. Ja. Om den hedder... Ja, 5 passer sgu nok også meget godt i glide, og faded, det er svært at vurdere, især i modvinden, for der vender de bare rundt, ikke? Ja. Ja, men altså, det er heller ikke 2 eller 3, jeg er heller ikke... Nej, jeg tror måske, det er tættere på 3, end det er på 2, ikke? Ja. Men... Op! Ah! Kom så, Philip. Mr. Juice Arm. Jeg kan nok sætte mig herover måske. Fordi hvad tænker du, at de... Ja, præcis hvad det er, fordi de er der ret godt snapgreb, hvis man kan sige det sådan. Altså, der er lidt stickiness i de blå her. Men det er bare som om de røde, de kommer lidt hurtigere ud af hånden. Ja, og det er nemlig mærkeligt, ikke? Fordi det er fuldstændig meget mærkeligt. De er lidt tungere, faktisk. Ja, men det var en rød en, jeg havde kastet længst. Ja. Men man kan sige, at inde i vinden, så kan det være, at den er måske lidt mere rolig, ikke? Ja, lige præcis. Det kan sagtens være. Nej, den får ikke rundt. Det er bare noset. Det hejser. Ja, det er fordi, jeg åbenbart satser på, at de popper en lille smule, men de vil ikke. De holder bare stabiliteten. Den er god. Eller i hvert fald bedre. Ja, ind i skuret. Næsten. Ja. Ja. De kommer sgu bare lidt bedre ud. Den er straks 15 meter længere end den anden, ikke? Jo. Altså, jeg vil sige, formæssigt er de fuldstændig ens. Ja. Så man kan sige, at den der er lidt mere stiv i det, end den anden er, ikke? Ja, præcis. Og jeg håber på, at vi lander et sted lige midt imellem. Ja, det kan jeg godt forstå. Fordi altså, det er lige før, den flyver for perfekt nu her. Ja. Så det vil sige, om 3 uger, så kan det være, jeg ved ikke helt, hvad den gør. Så du vil gerne have, at du lige kan arbejde en lille smule ind. Ja, præcis. For jeg heller ikke op. Nå. Den bliver lang. Den bliver i hvert fald længere. Er det din tur til at gå ned, René? Om du føler du, at den skal være mere stabil, end den er nu? Eller mindre stabil? Nej, jeg føler, det som jeg føler med disken, som den er lige nu, i hvert fald de røde, det er, at det kommer rigtig hurtigt ud af hånden. De flyver rigtig meget på den linje, du smider dem afsted, så det vil sige, at du kan arbejde den både højre og venstre, især med mig som lidt med ret stor arm. Ja. Men det jeg føler, det er, hvis du gør dem mindre stabile til den almene, så bliver den også meget hurtigere slidt meget til. Ja. Altså nu ved vi ikke, hvordan det wear ind det her endnu. Men jeg tænker også bare, at der skal være lidt at slide af. Det skal det nemlig også. Ja. Og jeg føler faktisk, at den stabilitet, som den har lige nu, er, at man kan... Altså, jeg har ikke lige så lang arm som dig, men jeg kan stadig tyre den ind i vinden og så... Og stole på den. Ja. Og det handler igen om, hvad det er, man vil lave. Hvis du gerne vil lave en langdistancedisk, så skal du jo ikke rigtig kunne kaste den ind i vinden, fordi så bliver den for flippig. Men hvis du gerne vil have noget, der også skal være noget kontrol over, der hvor Destroyeren sådan kommer ret godt ind, fordi du kan både kaste, der er nogen, der kan kaste ind i vinden, der er andre, som der flipper op og glider langt. Altså, som det virker her, så virker det som en dejlig, lækker, stabil Destroyer, som føles rigtig godt i hånden, som du kan give noget kraft på, du kan arbejde med, højre og venstre. Ja. Altså, det føles sgu som en lækker disk. Altså, og især de kaster, de har kastet. Som sagt, jeg har lige fået den op på 142 meter i lidt medvind. Så det kan man jo ikke rigtig brokse over. Nej.
Og man kan sige, man varierer jo også lidt i forhold til plastikken, kan man variere lidt i forhold til, hvor stabil den skal være. Så det vil sige, når den kommer i de andre plastik, den kommer jo også i Star og i noget Pro-agtigt, eller i Nordstar, kalder jeg det jo så. Ja, selvfølgelig. Men den kommer i noget, der ligner Star, og den kommer i noget, der ligner, hvad skal man sige, Pro eller D-Line og sådan noget. Og de vil så være lidt mindre stabile end de der. Selvfølgelig. Så er der også, så er der også skudt rigtig bredt i, at folk dem med lidt mindre arm også har noget at arbejde med. Ja, præcis. Så nej, jeg synes den ligger... Nå, fedt. Rigtig lækkert i hånden. Ja. Jeg hugger lige mikrofonen her igen. Peter, der var jo et enkelt spørgsmål mere fra det der store internet, som folk gerne vil have svar på os. Og nu har du selv lagt op til, at det her det er en disk, der skal produceres i Danmark for at skaffe nogle penge til Danmark på en eller anden måde. Ikke? Men jeg tænker, du har også interesse i et udenlandske kunder, kan man sige. Er det sådan, kommer vi til at se nogle udenlandske YouTubere komme til at teste den her disk så også? Ja, det gør. Jeg har ikke lige været så skarp på at sende dem rundt lige nu, fordi mit fokus har været altså, jeg er først der nu, hvor jeg ved, at jeg kan lave en god disk. Og nu ved jeg ligesom hele forløbet og hele processen, og nu ved jeg alt det, jeg skal vide om det. Og det har ligesom været mit første fokus, og når jeg så når dertil, så kan man sige, jamen, så kan jeg begynde ligesom at sælge af det og reklamere for det og sådan noget, ikke? Og altså det kommer, jeg har fået over 100 henvendelser fra udenlandske butikker, som gerne vil have disk på deres hylder. Så det kommer jo rundt omkring, og jeg sender sikkert også noget sådan lidt forskellige steder hen sådan i løbet af de næste par måneder. Ja, men altså, man skal sige, folk de må jo prøve det, når det kommer ud, fordi bare fordi Philip, så kan det jo godt være, at der er nogle andre, men der kommer disk til alle mennesker. Der kommer både nogen, som er flippy, og nogen, som er, ja, så der skulle komme lidt af det hele. Så også noget til mig? Ja, lige præcis. Ja, man kan sige, at dem, der er på kampagnen lige nu, Kickstarter-kampagnen, det er jo en FD T-Bird-agtig ting, som alle jo i princippet kan kaste, ikke? Og så er det en, hvad kan vi sige, en AVR P2-agtig ting, som alle jo også kan kaste. Og så er det en, hvad er der mere? Ja, så er det en Zone, Harp, et eller andet A2-agtig ting, ikke? Som alle jo også bruger på en eller anden måde, ikke? Så det er jo ikke fordi, at man skal have en lang arm for at købe nogle af de her disks. Altså, hvis du står et sted, hvor der er meget modvind, jamen så kan det jo godt være, at den her er god nok, kan man sige, til den slags, ikke? Altså, jeg synes ikke, men der kommer et meget større udvalg. Jeg har bare blevet nødt til at starte et eller andet sted og så sige, jamen nu laver jeg de her 5-6 stykker, og så tager jeg den derfra. Ja. Er der de navne, du har? Nu kan jeg huske, den hedder Launcher, og så havde du i Kickstarteren, der var der 4 andre. Ja. Der var Paragon, som er sådan en fairway driver. Så er der en Spy, som er sådan en zone-agtig ting. Og så er der en Zoom, som er putter. Og så er der en Wingman, som er midrange. Okay. Er der nogen sådan tanke bag navnene, eller er det bare noget, du sådan... Nej, det er der sådan set ikke. Altså, man kan gå ind på PDGA, og så kan man se, hvad for nogle navne, der er taget. Så når man så har et navn, som man synes, det kunne være vildt fedt, hvis ens disk hedder det, så går man ind, okay, den er taget allerede 3 gange, eller et eller andet. Sådan, så finder man noget andet, og så er navn nummer 10, man har fundet på, den er så ikke taget. Og så har, ja, det ved jeg ikke. Så nogle af navnene er jo bare, hvad pokker skal man kalde en disk? Ja. Så det er sådan, hvad jeg lige synes og fornemmer, også i forhold til, måske lidt i forhold til, man kan sige, hvad det er, altså om det er en driver, eller om det er en lige midrange, eller om det er en, altså så lidt i den stil, ikke? Altså, ja. Så der er ikke rigtig noget sådan, nej, det er der ikke. Jamen super, tak til Peter Kofod fra Northstar Disk og Philip også, med tak den residente supertester i Valbyparken. Og det er jo super interessant, og hvis man vil vide mere om Northstar Disk, så kan man jo gå og besøge jeres hjemmeside, northstardisk.com. Er det sådan i den stil, der kommer til at være link i beskrivelsen til videoen. Kickstarter er der link til på hjemmesiden også. Der er noget Instagram også, som man kan følge. Så,
Og hvad hedder det? Philip, er du på Instagram også? Det er du? Ja. Ja, det er, men den bliver ikke brugt. Du bruger den ikke rigtig sådan, så vi linker til den alligevel. Det bliver sjovt. Jeg gør det lille. Så jamen, tak for det, og så må vi jo se om hvad hedder det. Der er sikkert flere spørgsmål derude. Der var nogle stykker fra Facebook, som jeg har glemt, og sikkert nok også nogle fra Instagram. Men Peter svarer gerne på spørgsmål, jo, når han ikke passer sygebørn og laver disks. Så vi glæder os til at se mere til det her projekt i hvert fald. Tak for det. Cool.